gå i skole? Jeg havde det fucking lort, mand. Der er så mange fucking lektier og sådan noget, mand. Du skal være engageret i skolen. Hvad siger du, mand? I dag har vi et interview med Mikkel Juhl, som vil være rigtig godt at kunne i Trælders skole. Nå, Mikkel Juhl, velkommen til. Hvordan har du med at gå i skole? Jeg har det sådan set fint nok, så længe der ikke er lektier. Hvorfor er det lektier? Det tager bare for meget fritid og sådan. Der er ikke tid til at være sammen med venner og fritid og sport og sådan noget der.